I dag skal vi lave en chokoladeis. Det er super simpelt, og her er ingredienserne, I skal bruge. Det er lynhurtigt, nemt og smager fantastisk. Vi skal bruge pasteuriseret æg, et stykke, noget vanilje, måske en teskefuld eller noget, 400 gram fløde, 400 gram mælk, 300 gram lækker sukker og 150, vi kan også sige 200 gram chokolade. Det er lidt op til chokoladetrolden i jer. Men lad os få mixet det sammen og se om vi kan få lavet en is. Boo! Første ting først. Chokolade ned i en gryde. Boop. Herefter der tilføjer I lidt mælk. Lad være at bruge det hele. Måske sådan. Cirka halvdelen. Så varmer I gryden op til chokoladen er smeltet. Boo! Imens I står og venter på chokoladen der smelter, så kan I lige tage jeres æg over i en skål. Og så tager I den lækre sukker og putter herned i sammen med ægget. Og piskeris, og så giver I den bare en tur til hele massen, den er godt sammensat. Det gik lynende stærkt med chokoladen her, så vær lige over den, så I ikke kommer til at futte den af. Men når den er lækker og ensartet og fri for klumper, så er den færdig, og så skal den egentlig bare stå og køle lidt af. Boom! Nu har jeg fået æg og sukker blandet godt sammen, og så er det egentlig bare tid til at tilføje noget fløde. Det var 400 gram, så må jeg ned i den. Og skulle I have en chat mælk i overskud, kommer den her, i med den. Sådan. Så giver I den lige en rørtur mere, indtil det hele det er samlet. Og nu tager I jeres vanilje og giver den et squips. Det var sgu nok lige overkanten, men må ikke det går. Så rør det hele sammen, til der ikke er klumper i, og det ser fint og lækkert ud. Og så dufter det af vanilje nu. Hold da fast. Nu har jeg pisket løs i det her, og jeg synes selv, at det er blevet lækkert og cremet, og så dufter det bare tæskegodt. Det er jo pasteuriseret æg, så får I lyst til at tage en lille tår af det, så bare gør det. Det smager konge. Nu venter vi egentlig på, at chokoladen den køler ned. Det kan I gøre i køleskabet. Det tager ikke særlig lang tid. Den skal helst ned omkring 20 grader eller sådan noget. Og så er den klar til at bruge. I mellemtiden, så kunne I vaske op, så det hele det er klar til næste gang, I skal lave chokoladeis. Nej, jeg var lige ved at glemme det bedste. Det bedste ved at lave is på en ismaskine, af den her type i hvert fald, det er, at vi laver isen i sådan en aftagelig skål, der ryger hernede. Og for ligesom at lede kulden fra beholderen her, så skal der en væske i. Og den væske, den kunne være saltvand eller husholdningssprit, men det kunne også være Krishnikovs vodka. Så vi fyrer lige 2 squeeze i den. Sådan. Hold da kæft. Op i. Der. Og når man så er i gang, så kunne man jo selv lige. Vi tager det alt. Vi skal jo lige have lavet videoen færdig. Whoop. Skål. Oj. Nu kører ismaskinen simpelthen, eller den er i hvert fald ved at køle lidt af, inden jeg hælder noget i den. Men i mellemtiden, chokoladen over i æg, sukker, fløde, mælkblandingen. Så nu er jeg en enmands her i dag, så jeg prøver lige med en hånd og se om jeg kan få det skulpet over i uden at. Ja. Fedt. Over i det. Bum, rør det sammen. Klar til is. Prøv lige at se. Satisfying. Jeg ved ikke om I kan se. Det har fået en brun, lækker farve. Og duften af chokolade og en lille bitte smule vanilje, den er bare tæskelækker. Altså,
jeg kunne tage så et glas her til morgenmad. Men maskinen er ved at være klar, så lad os se, om vi kan få magien til at ske. Den kører derudad nu, så lad os prøve at tilføje vores... ja, det er jo en chokoladeis, men den er jo flydende endnu, så jeg giver den noget. Nu er det nok en god idé ikke at fylde skålen helt op, fordi is har det med at vokse en del, når det bliver kølet ned. Eller det har is jo ikke, det har den flydende masse her. Så prøv at se, om I kan måske holde det til halvdelen af skålen, og så kan I altid lave den sidste del bagefter. Fuck, jeg tror det var lige før jeg fik for meget i. Nå, det må vi se. Så kører vi den her, og ja, et lille låg på. Indstillet på gelato-hullet, og cirka et kvarter, 20 minutter, så kigger vi lige til det igen. Woo! Og mens vi venter på, at isen bliver færdig, så kan man jo løbe en tur. Okay, for at forbrænde lidt, inden man skal spise. Men jeg fyrer altså lige en klapper med leverpostej. Det kan også noget. Nu er der gået cirka et kvarter, og ja, jeg fik fyldt lige lidt rigeligt i ismaskinen, men jeg kan ikke lade være lige at tage en lille... Se det. En lille bitte squeeze. Bare lige som en smagsprøve. Det prøver jeg. Oj. Ej, hvor smager det godt. Fyldt med smag. Helt let. Cremet. Det er bare skønt. Så giv den lige 4 minutter mere over en beholder, så kigger vi på det igen. Tada! Så er isen simpelthen ude af ismaskinen, og som det er lige nu, så er det sådan prøv at se det, en virkelig cremet og lækker blød is, og den kan selvfølgelig spises, som den er nu. Jeg tager lige en scoop af den. Jeg elsker, når den er sådan her, men mange kan godt lige at smide den i fryseren lidt, en time eller to, og så bliver den mere fast, hvor man for eksempel kan lave, det er nemmere at lave kugler, som holder længere uden at smelte. Men den kan sagtens serveres, som den er nu. Men jeg fyrer lige et låg på, og så ryger den lige i fryseren. Ej, I skal ikke lige snydes for et quick tip, fordi mens vi venter på isen inde i fryseren, så hvis I lige har brug for en snack imens, så hvis I har noget ganske almindelig jordbæryoghurt, og så har I måske lige en lille rest fløde fra chokoladeisen, så er der altså bare en lækker ting her. Frozen yoghurt, det kan alle lide. Så tag noget yoghurt. Det er noget klumpet stads. Det er yoghurt og en lille rest fløde, bare lige for at peppe det lidt op. Kvarter i den her, så skal I bare sige lækker frozen yoghurt. Mumf. Ja, okay. Jeg kunne ikke vente længere. Måske skulle der have været lidt længere i fryseren, men nu skulle vi lige se herligheden. Bum, en kugle. Godt med chokolade ovenpå. Chokolade med chokolade. Hvem kan ikke lide det? Alle kan lide det. Lad os prøve. I kan se, den er stadig for blød, men den er virkelig lækker og cremet. Så lad os lige smage på herlighederne. Og jeg tror faktisk, jeg fik den rette mængde vanilje i. Man kan lige ane vaniljen. Og så ellers den her god, kraftig smag af chokolade. Virkelig lækkert. Virkelig lækkert. Det her. Så behøver man ikke mere. Dessert, morgenmad, aftensmad. Hvad som helst. Lille snack på en tur. Det er bare kongegodt. Og så er det jo super nemt at lave. Og i forhold til at købe i butikken, hvor en god chokoladeis faktisk koster en del, så er det her jo lavet super nemt. Mælk, fløde, æg og sukker, og så lidt chokolade. Og jeg sagde, at vi fik omkring
liter is. Jeg tror faktisk, den har været lidt over. Så der er rigeligt til weekenden her. Wow. Ej, det bliver altså ikke snyde af selv for det her. Det er virkelig, virkelig, altså, som i virkelig lækkert. Det var alt. Jeg er stadig lige i gang med min frozen yoghurt derovre. Det kan være, at vi lige skulle se den, inden vi stopper her, men hold nu kæft, den er god. Så velbekomme, og lad os kigge på noget frozen yoghurt. Den snor derudad, og frozen yoghurt, det er ved at være færdig. Så jeg stopper lige maskinen her. Buff. Og det tog altså kun cirka et kvarter. Så har I altså bare den lækreste frozen jordbær yoghurt. Og kan man ikke så godt lide yoghurt, så kommer man til at elske det, når det er frozen. Det her, det kan man altså sælge. Det smager vanvittigt godt. Og jeg har jo ikke gjort noget som helst. Jeg har bare hældt yoghurt og en lille bitte chat fløde i. Og så er den bare virkelig, altså, som i virkelig lækker. Nå, det var alt. Så i gang med at lave noget chokoladeis, eller frozen yoghurt, hvis det kunne friste. Så see you later. Oh my god. Få nogle gæster. Server det her. Og hvis du ikke kan holde med dine venner, så finder du altså ud af, at de kommer igen og igen. Og du skal nok være forberedt på, at de bliver ved med at spørge, har du mere af det der Galato chokoladeis, som ham der på YouTube, han viste, hvordan man skulle lave.